Jeg holder mig bare sådan til de drenge, jeg ved har en stor pik. Altså. Go folks. Hvad med Benjamin? Har du dam? Mig? Okay. Er du klar? Har lokalt den der i en lille båd, der ved mig, ikke? Kan det? Kan du ikke den sang? I en lille båd, der vipper, sidder bamse og knipper med en tøs, som der er skide nervøs. Du skal ikke være bange, jeg har gummi på den lange. Bare spred dine ben, du får ikke eksem. Er flere sange? Vidste du godt, hvad der var smart med sådan en stol? Nej, du vil ikke gøre det, hvad? Så får du med det pisse smart er. Ved du hvorfor at den her har rykket så langt hernede af? Herfra. Ved du hvorfor den har rykket så langt hernede? Så du kan pisse i bukserne, mens du sidder på den? Nej, det er sgu da så du kan skide. Fordi når du sidder på stolen, ikke, så sidder du bare normalt sådan her. Det kan vi alle sammen se. Så når du skal pølle, trækker du simpelthen bare bukserne ned. Og så rykker du dig bare rigtig godt tilbage. Så du lige kan sidde her og pølle. Kan du se det? Det er sindssygt genialt. Så pøller du. Cut!